Hej, løve! Så blev det september måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, vil jeg lige starte med at sige, at det her er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet på send besked og skrive, hvad det er for en læsning, du ønsker, og så finder vi ud af det. Den her video, det er til løve, sol, måne og ascendant. Og jeg synes bare, vi skal se at komme i gang, fordi der er jo virkelig kærlighed på tapetet til løven her i september måned. Og jeg har lyst til at sige, at hvis ikke du har mødt nogen, så kommer du til at møde en. Det er der ingen tvivl om. Det første kort, du har fået, det er bærernes knægt. Og bærernes knægt, han kommer for at overlevere sit bære, eller sin bære, ikke sit, sit bære til en modtager. Så hvem er det, at du overleverer din kærlighed til, eller er der en, der overleverer sin kærlighed til dig? Det kan du spørge dig selv om, men der er i hvert fald store følelser på spil, fordi vi kan se, hvordan vandet det nærmest springer op omkring hans kappe. Og vand, der er hvad kalder man det, som er i bevægelse, har med store følelser at gøre. Jeg var så også lige nødt til at slå op, hvad skildpadde betyder. Fordi skildpadden er meget tydelig her på kortet. Og skildpadde handler om loyalitet, om trofasthed, og når tingene går rigtig langsomt, men det går fremad. Så vid, at hvem end der har tilbudt dig sin kop, sit hjerte, sin kærlighed, altså en trofast partner, en som du kan stole på, og en som du kan regne med, og som er der in the long term, altså en der er der langsigtet. Og jeg bliver jo helt høj, og samtidig med, så ved jeg ikke om du kan se, hvordan kortet det glinter her i baggrunden, alle stjernerne der funkler, så du taler altså også meget til universet, uanset om du er troende eller ej, men så er der i hvert fald en kommunikation, hvor du virkelig håber på, kom nu, hør nu min bøn, fordi du ønsker den her kærlighed. Så sådan kan det altså også handle om det her med at være bange for, at ens udkårende ikke har set eller mærket eller forstået budskabet. Men der er i hvert fald store følelser på spil. Dit bundkort har jeg også lige lyst til at sige, det er The Empire. Og han har den her... Hvad hedder sådan en terning? Og en terning kommer med flere forskellige sider af sig selv. Så du er ligesom ved at finde ud af nye sider i dit liv, af nye sider af din personlighed, nye holdninger, nye meninger. Du er i hvert fald ved at lære dig selv bedre at kende. Du sidder godt på din trone. Og nu kan du desværre ikke se det, men vi har den lysende himmel i baggrunden med lyse skyer. Nej, jeg tror ikke, jeg kan få det frem. Det er ikke så godt, det her webcam. Det beklager jeg meget, men det handler om dine positive tanker om den her situation. Og at du befinder dig altså på den rigtige vej. Du er det rigtige sted i livet. Du skal bare blive ved med at fortsætte. Der kommer muligvis nogle små hop på vejen. Men nyd det, når det griller lidt i maven. Fordi det er jo en fantastisk følelse. Vi har i øvrigt solen på ryggen af stolen her. Og solen kommer med glæde, harmoni og lykke. Altså det kunne ikke være mere fantastisk. Vi har i øvrigt også staven, som brænder. Så du er virkelig passioneret. Det er helt fint med dig at se nye facetter af livet. Og se nye sider af dig selv og andre for den sags skyld. Og rulle lidt med terningen i
hypotetisk forstand. Du er lidt i din hule på nuværende tidspunkt, altså, så du er meget i dine tanker, men du er på vej ud af hulen, fordi vi ser dig, hvad hedder det, vi ser dig bagfra, så du er altså på vej fremad. Og det er pissefedt, fordi du trænger altså også til den her fremgang. Jeg vil lige starte med det negative først, fordi vi har fem svær, og fem svær handler om at sejre en kamp, og at der har været en konflikt. Så for nogle af jer, der kan der altså godt være nogle konflikter med nogle af dem, du holder af. En sejr, du vil overvinde. Vi har jo det store slot om i baggrunden her. Jeg ved ikke, om du nærmest kan ane det. Men hver gang vi har en bygning, det er ligesom med drømme. Store bygninger handler om, at vi er rummelige, og vi kan containe både os selv og os andre. Så du kommer altså til at vinde en verbal konflikt, mod det kan være en veninde, det kan være en kammerat, det kan være en chef, whatever. Men du kommer altså til at sejre i en konflikt, fordi at du er rummelig som menneske. Eller som menneske, hvis ellers jeg kunne tale dansk. Så har du tre mønter, og tre mønter handler om hårdt arbejde. Vi har dig stående her med hammer og mejsel, men vi har altså også tjeneren herude i siden, hvad hedder det, eller præsten, om du vil. Så du kan til hver en tid bare bede om hjælp, hvis du har brug for hjælp. Så hvis tingene bliver lidt svære, rent community, altså måden du kommunikerer på, hvis det er svært at formulere dig, hvis du ikke ved, hvordan du skal håndtere en given situation, hvor du er nødt til at udlevere sige fra over for noget, skære noget af, eller få sagt det højt, så husk at bede din tjener om hjælp. Husk at bede din gode ven, din mor eller bedste kammerat, eller hvem søren det nu er, husk at bede om hjælp med de mennesker, som du holder af. Der er hårdt arbejde på tapetet, men det kommer ikke til at føles så slemt, fordi du har støtte, i dit netværk. Men lad os lige få afsluttet med den der kærlighed, fordi det er du sikkert rigtig spændt på, fordi du har selvfølgelig også fået bærernes S. Det er meget lyst, det her skærm. Jeg har lige fået et nyt program, så du kan dårligt nok se det. Men det er altså vi har jomfruen, der står heroppe som statue, og vi har bæret her, og det vælter jo ud med vand. Og vand, det er jo følelser. Så enten er det prinsen eller prinsessen, hvor kærligheden den falder for. Måske er du blevet mor for første gang, bedste mor. Måske har du mødt dit livs udkårne. Måske har du fundet din indre kilde, din kærligheden til dig selv. Måske begynder tingene ligesom at gå fremgang, altså at have en bedre fremgang, fordi vi har alle, blomsterne hernede, og blomster, det er selvudvikling, og vi har altså mange blomster, der springer ud hernede. Så den her kærlighed er med al sandsynlighed til dig selv, eller til den her udkårende. Så erklær nu din kærlighed, for det sagt højt. Og så har vi altså fuglen, der kommer, duen, som kommer ind fra højre her, som kommer med gode nyheder og med glæde og harmoni. Når det så er sagt, så har du fået polarity, som handler om, at du skal have smeltet de negative tanker sammen med de positive.
Er det okay, vi har, hvad hedder det, negative tanker? Det vigtigste er bare, at vi formår at få dem brugt konstruktivt, altså, så det ikke tynger os. Go with the flow. Følg med strømmen. Nyd kærligheden. Altså, nyd al den kærlighed, som kommer til dig her i september måned. For der kommer kærlighed. Og så husk at tage imod. Receive. Husk at tage imod den her kærlighed. Du har længtes efter den. Du har manglet den. Du har ønsket for den. Du har talt med universet omkring, lad mig nu få den her kærlighed. Altså, så husk nu at åbne dit hjerte og tage imod, når den bliver tilbudt til dig. Så har du fået ærkeenglen Gabriel, budbringeren af kreativitet og håb. Så hele det her med, at du også i september måned vil være særlig kreativ. Så er du typen, der tegner eller maler? Er du typen, der skruer på biler eller motorcykler? Er du typen, der strikker? Så få frem, altså kom i gang med de her kreativiteter, fordi det vil altså virkelig, vil virkelig gavne dig. Vi har englen, som står med alle de her små børn i armene, og det er virkelig kærlighedskortet over alle kærlighedskort. Så yd noget omsorg for dig selv, men så sandelig også de nærmeste. Det næste kort, du har fået, det er oplysning. Søg åndelig vækst. Og søg åndelig vækst handler om, du kan næsten se det, hvordan der er aktivitet fra det tredje øje. Så du er altså også særlig stærk rent spirituelt her i september måned. Det er ikke alle mennesker, der er så glade for at høre, at de er i kontakt med deres spirituelle side, men det er ikke anderledes, end at din intuition er særlig stærk her i september. Lyt til din intuition. Husk at være god ved dig selv og plej dig selv. Og så husk at tage imod al den kærlighed, som kommer til dig. Det sidste kort, jeg har til dig i den her omgang, kære løve, det er hvilken krystal, som kan hjælpe dig særligt her i september måned. Og du har fået rosa kvarts, kærlighedslivet, ny eller fornyet romantik, romantisk kærlighed er til stede for dig. Hold nu op, jeg kan jo ikke engang læse, altså. Ny eller fornyet romantisk kærlighed er til stede for dig. Det er det, der står. Rosa kvarts. Fantastisk. Der er jo ikke et øje tørt til løven her i september måned. Tusind tak, fordi at du følger med, fordi du liker og deler min videoer, og tak for alle de fantastiske kommentarer. Jeg bliver glad for hver eneste af dem. Smid mig en besked, hvis du ønsker at få en læsning. Jeg vil også lige sige tusind tak, fordi august måned har været overvældende. Der har været 17.500 at besøge min side, og jeg har jo kun haft den her side i lige knap 10 måneder. Så tak for det. Uden dig, så var det slet ikke muligt, det her. Kontakt mig, hvis du ønsker en læsning, og ellers så ses vi igen i oktober måned. Ha' det godt. Hej!